En ting, jeg oplever rigtig ofte, når jeg får unge ind hos mig, og det er meget ofte i alderen sådan, 15 til 19, 20, 21 år, der hvor man går ind i 10. klasse, og så gymnasiet, og så faktisk også lidt op på universitetet. Det er, at man vil rigtig gerne nå det hele, man vil få læst lektier, man vil have et arbejde, man skal gå til sport, man skal se sine venner. Og nogle gange så bliver det bare en stor blender, og man kan slet ikke finde rundt i det, og man når ikke noget, og ofte så får man nedprioriteret det at lave lektier. Så en ting, jeg så arbejder med unge mennesker med, det er, at vi laver sådan en strukturmodel. Og nogen tænker, gud, nej, struktur, hvad nu, at jeg kan slet ikke holde det ud. Men det jeg oplever, når man arbejder sådan her med struktur, det er, at når man får lagt strukturen ind, har man lige pludselig rigtig, rigtig meget tid til alle de ting, man nu skal nå. Men det kræver også, at man går lidt hårdt til strukturen. Så for eksempel kan du se, at man har en uge her. Nu siger vi, at du går i enten fra 9. til 3.G for at give et eksempel. Og når man så laver sådan en struktur her, så er der sådan nogle regler, som man skal overholde. Det er meget sjældent, jeg siger skal, når jeg taler med unge mennesker. Men der er faktisk 2 regler, der skal overholdes, når man laver sådan en ugestruktur i forhold til det at lave lektier. Den ene regel er, at der skal simpelthen være en dag, hvor man ikke laver lektier. Hvis man ikke overholder den regel, så tror jeg, man dør, og hjernen stille og roligt visner, fordi man kan simpelthen ikke lave lektier hele tiden. Så der skal være en dag i løbet af ugen, hvor der er lektiefrit. Og så skal der som minimum være en dag, hvor man holder fest sammen med sine venner på den ene eller den anden måde, så man også får det her energi. Så man skal ikke sortere det væk, der giver energi, men man skal bare sørge for at få lagt det i struktur. Så 2 regler, der er vigtige at overholde, hvis det her skal virke, der er en dag, der ikke skal laves lektier, og så skal du ud og fyre den af sammen med dine venner en eller anden dag i løbet af ugen også. Typisk fredag eller lørdag, kan man sige. Så har man, du kan se, en helt tom uge her. Bogstaverne symboliserer ugenavnene, og nu tager jeg bare et eksempel fra en ung pige, jeg havde. Hun kom ind til mig i 2.G, og hun var helt mast, og kunne slet ikke finde ud af noget, og var faktisk ked af det. Og så troede hun skulle komme ind til mig, og så skulle det være sådan en, nej, det bliver rigtig hårdt. Og så startede jeg et andet sted, så jeg spurgte hende simpelthen, Sofie, hvad giver dig egentlig energi? Og hun blev sådan lidt overrasket over spørgsmålet, fordi hun havde regnet med, at nu skulle der bare laves lektier hele tiden. Og så sad hun og tænkte lidt, vi har arbejdet med forskellige ting, der gav energi, og så sagde hun så, nu er det en proces, jeg lige koger helt ned her. Hun kom så og sagde, jamen det at danse, det er det, der giver mig allermest energi i mit liv. Og så spurgte jeg, cool, det er super fedt. Hvornår har du danset sidst? Og så sagde jeg, det er faktisk over 1,5 år siden, og så blev jeg sådan lidt overrasket. Fordi jeg synes, det er vigtigt at få danset. Og så sagde hun, jamen jeg skal danse væk, fordi jeg tænkte, nu skal jeg på gymnasiet. Så derfor så tænkte jeg, at der er ikke tid til at danse, så det tager jeg helt væk. Og så vendte jeg lidt om, og så sagde jeg faktisk til hende, Sofie, jeg tror ikke, du kan lade være med at danse. Det er vigtigt for dig, at du får danset her, så vi er nødt til at lægge det ind. Først så blev hun så lidt overrasket, så blev hun sådan rigtig glad. Og så gik vi i gang. Så gik vi ind her, så sagde vi mandag eftermiddag fra 16 til 18, så gik hun til dans. Onsdag aften her fra 20 til 22 gik hun til dans. Og så var der i weekenden både noget om formiddagen og om eftermiddagen, de 2 forskellige dage her. Men de her 2 tidspunkter, der kunne hun så ikke lave lektier her. Så spurgte man, hvornår skal du så lave lektier? Eller allerførst så spurgte man, hvornår skal du ikke lave lektier? Hvad for en dag skal være fridag? Så fredag bliver holdt fri, der vil hun ikke lave lektier. Og så spurgte jeg, hvornår skal du ud med dine venner? Det blev så enten fredag eller lørdag her, hvor hun gik ud. Men vi valgte til at starte med kun 1 dag, hvor hun gik ud, men vi afsatte enten den ene eller anden dag. Så skulle hun arbejde, og det passede med, at hun gik på gymnasiet i en by, og så skulle hun tage fra den by og hjem til sin egen by. Men så lagde vi så ind, at arbejdet kom til at passe ind. Men stille og roligt, når blokken så lå, hvis der var arbejde her, og der var arbejde her, og kiggede her, så sagde man, hvornår skal vi så lave lektier? Og så var det her mandag aften fra 20 til 22. Der var hun rigtig stærk til at lave lektier, Christina, så det satte vi ind her 20 til 22. Tirsdag aften fik vi lavet lektier 20 til 22. Torsdag aften lagde vi ind lektier 20 til 22. Og hun gik fra at lave lektier på gymnasiet måske 3 timer, sådan lidt defokuseret i løbet af ugen, til du kan se her, der er 2 timer her, der er 2 timer her, der er 2 timer her, og så lagde vi ekstra 4 timer ind i weekenden. Så hun gik fra at lave de her 3-4 timers defokuseret arbejde, til lige pludselig at lave 10 timers lektier i løbet af ugen, ved at lægge sådan en struktur ind på sin egen uge. Så hvis du synes, du har for mange ting, der er lidt stress på, der er lidt power på med arbejde, venner og gå i byen og alle de her ting, så læg sådan en struktur her, og være både ærlig over for dig selv, tage en beslutning om, at det er faktisk den struktur, jeg holder, og så tage en beslutning om at fastholde beslutningen. Det lyder lidt komplekst, men det er, at du skal selv beslutte det, fordi man kan jo ikke rigtig tvinge folk til noget. Og så skal du gøre det. Og når du så begynder at arbejde med den her måde med struktur, selvom det lyder kedeligt, så vil du få
temmelig meget frihed i forhold til, hvad man sådan går og har i sin dagligdag. Så sørg for at få lagt noget struktur ind på din uge.